God aften og velkommen til Michael Jarner, international redaktør på Politiken, Naser Khader, mellemøstforsker på den konservative tænketank Hudson Institute i Washington og filosofen Anders Fogh Jensen. Se, der er god grund til, hvis jeg og alle mulige andre føler en vis afmægtighed og håbløshed. Det er faktisk næsten umuligt at være et etisk handlende menneske i den her verden. Har jeg ret? Nej, det har du ikke, men jeg tror, det er ret umuligt i forhold til de her store globale ting. Altså, når vi et land føler ikke håbløshed, det er mennesker, der føler håbløshed. Og det er klart, at når man ser sådan noget der, så må man føle sig kaldet til at gøre et eller andet. Men samtidig mærker man den afmægtighed, fordi ens radius rækker simpelthen ikke så langt ud. Så det, man må spørge sig, det er, hvad kan jeg gøre? Hvordan kan jeg være et godt menneske? Og det kan jeg ikke i Afrika. Selvfølgelig kan jeg drage der ned, men jeg har ikke så mange skud i bøssen, jeg kan ikke ordne hele verden. Og det er klart, der giver de moderne medier en form for magtesløshed, fordi det er som om, at den kurér, der egentlig skulle være kommet med beskeden til Folketinget, den er også lige kommet hjem i stuen til dig. Vi ved virkelig, virkelig meget om, og vi bliver måske helt udmattet af den manglende, hvad kan vi kalde det, aktionsradius, ikke? Jo, og vi bliver enormt udmattet, fordi linsen flytter hele tiden, så vi ser hele tiden krig og nød, selv mere end der er jo. Ikke mere end der er, men som om der er nød hele tiden over det hele. Og Naser Khader, det er jo lige præcis derfor, at jeg har inviteret dig i aften, fordi du er sådan en handlingsmand, der gerne vil gøre godt, ikke? Og samtidig så er du også sådan en personificering, tænker jeg, af magtesløsheden. Du vil meget gerne reagere lige nu på alt muligt selvfølgelig, men ikke mindst borgerkrigen i Syrien, den gør et stort indtryk på dig. Vil du ikke lige prøve at beskrive, hvordan det er, man føler sig handlingslammet lige her? Jeg bliver handlingslammet, når jeg bliver ringet op flere gange om ugen af familiemedlemmer, venner, bekendte i Syrien, der råber om hjælp. Enten, hvornår stopper det her vanvid? Er der ikke nogen, der kommer og hjælper os? Kan du ikke få os ud af landet? Jeg har rejst meget rundt i nabolandene og har mødt syriske flygtninge, hvor syriske kvinder prostituerer sig for at klare sig. I Istanbuls gader, der er syriske flygtninge, der tigger. Det er enormt hjerteskærende, og når det er så tæt på, så vil man gerne have, at der handles. Ja. Det er som om, det er sådan et imperativ, tror jeg måske det hedder, ikke? At der skal handles, når der er elendighed. Ja. Et eller andet sted, så er det jo din, og måske også lidt min skyld, for jeg sidder ved fjernsynet, ikke? Men du er publicisten, der giver os alle de informationer, som gør, at vi kan blive afmægtige og trætte, og måske fuldstændig udmattet af al den håbløshed. Er du enig i budskabet her? Det kan godt være, at man føler sig afmægtig, men man kan sige, at vores rolle er at oplyse folk. Forudsætningen for et demokrati, det er jo, at man har oplyste borgere. Og det vi gør, det er, at vi fortæller folk, hvad der sker ude i verden. Verden er blevet mindre. Vi forholder os til mange forskellige ting, mange flere ting, vi har gjort tidligere. Men vi er så også i stand til, eller sætter også folk i stand til at debattere det her på et mere oplyst niveau. Det du så var også med til, og det er jeg også med til i det daglige. Og det er jo altså en måde, hvor folk så, det kan godt være, de føler sig afmægtige, men de må jo vælge den konflikt, de vil engagere sig i, og så må de jo påvirke politikere. Men så kan man sidde derhjemme ved kakkelbordet og sige, synes du, Putin har ret i, at med 60% russisktalende på Krim, er det så rimeligt, at, altså, jeg mener, det bliver man jo ikke mere sådan empowered af derhjemme, vel? Nej. Man ved noget. Nej, det ved jeg ikke, men hvad hedder det, man bliver altid empowered af at vide noget. Så hvad skal man så bruge den her viden til? Jamen, så må man jo gå i dialog med sine politikere. Det kan man gøre på sociale medier. Jeg sad, lige inden jeg kom ind her, vi havde en diskussion om, hvad er det i virkeligheden, der har ændret sig? Og man kan sige, gamle dage, hvor man måske ude i et forsamlingshus, så sad man og diskuterede det der, og så lukkede man diskussionen inde i forsamlingshuset. Det kan være, den lokale partileder gik videre med det. Hvad er det, vi gør i dag? Jamen, så går vi på Facebook, så skriver vi til Naser Khader, eller dengang du var i politik, eller vi skriver til statsministeren, at nu må du simpelthen gøre noget på grund af den grund. Så på den måde, så bruger vi jo vores viden til at søge dialog med beslutningstagere. Så i den bedste af alle verdener, så flytter vi i hvert fald den der håbløshed videre til de politikere, som så må se, om de kan finde ud af noget. Det er jo politikernes rolle, det er jo rent faktisk at repræsentere os alle sammen, så man kan sige, vi er måske kommet tættere på et mere direkte demokrati, end vi har været tidligere. Muligvis. Men det der med, at kureren er gået forkert, fik du sagt før, ikke? Fordi vi får noget viden, som nogle andre fik i gamle dage. Nogen, der faktisk kunne noget med den, ikke? Ja, man kan sige, den viden, den er egentlig beregnet til dem, der skal tage beslutningerne.
Og så har vi så nogle medier nu, der muliggør, at vi andre også kan få dem. Men vi har bare ikke magten til at udrette det der. Og jeg sådan set, nu kan vi diskutere, hvor oplysende politikken er, men altså, der er jo ikke noget i vejen med at skabe et diskussionsforum. Men det der, det føder bare den der form for afmægtighed, fordi at det nærer den der, jeg må gøre noget, men jeg kan ikke gøre noget. Og det er sådan set ikke, der er jo ikke noget i vejen med at bringe nyhederne. Det er bare klart, at det må afføre dem. Ja. Altså jeg hører, at jeg får ofte henvendelser af ganske almindelige danskere, der intet har med den sag at gøre. Der siger, jeg vil gerne gøre noget. Jeg vil gerne samle sko, jeg vil gerne samle tøj. Hvad kan jeg gøre? Der er en vilje til at gøre noget sådan personligt. Mm. Men i forhold til beslutningstager, jeg synes ikke, folkestemning kan nogle gange tvinge beslutningstager til at handle. Altså jeg kan huske i forbindelse med Libyen-aktionen, der var der flere meningsmålinger, der sagde... Men det er jo ikke altid klogt, når folkestemning... Nej. Det så vi jo nu her i giraf. Ja, men når du spørger folk nu, hvorfor handler man ikke i Vesten, ikke, så siger man, jamen der er ikke opbakning til det. Det sagde man i forbindelse med... Mm. Obamas ja. Pres på Syrien. Nu vil jeg jo ikke sådan forsøge at presse det til at referere fra udenrigspolitisk nævn, men det der med folkestemningen spiller en vis rolle, ikke? Altså, jeg kan huske dengang med Libyen, altså Gaddafi var gal. Han nåede kun i gårsøjne at slå 2-5.000 ihjel. Alligevel talte man om risiko for folkedrab. Og der var flere meningsmålinger, der fortalte, at 3/4 af danskerne var for, at man gjorde noget. Det gjorde der indtryk på beslutningstagerne, at der var så stort flertal. Lige nu, man har ikke lavet en meningsmåling vedrørende Syrien, jeg tror det er under en fjerdedel. Og så længe det er så lavt, så kan du ikke presse beslutningstagerne til at stoppe det vanvid. Jeg kunne godt tænke mig at lige indskyde noget her, fordi det som mennesket kan gøre her, hvis man sidder derhjemme og tænker, hvad kan jeg gøre ved alt det her? Så kan man, ja, man kan gå ligesom i den spanske borgerkrig, man kan tage derned, eller man kan indsamle sko eller sådan noget. Men ellers må man jo tænke på, hvor ligger min aktionsradius? Ja, den ligger der i børnehaven, eller den ligger der på arbejdet, hvor jeg kan være et godt menneske. Men jeg kan ikke klare hele verden. Og det er bare til, jeg synes, man skal have for øje hele tiden, at der er en forskel på det politiske, vi må gøre noget, og så det etiske, altså hvad kan jeg gøre i mit nærmiljø? Og der kan man sige, at medierne kan måske have den effekt, at man forestiller sig, at det at skabe en god verden, det er at skabe fred i hele verden, og ikke at lave et godt arbejdsmiljø eller en god familie. Men altså, vi skal også lige, hvad er det at gøre noget? Fordi der er jo mange mennesker, der gør noget. I forhold til Syrien kan det kan godt være, at det enkelte menneske ikke stopper krigen, det kan være svært. Men man kan jo gøre noget ved at støtte flygtningen. Man kan gøre noget ved at engagere sig i en debat og presse sine politikere til det. Det fordrer jo alt sammen, at man er oplyst om, hvad der foregår, hvad der er af nuancer i sagen. Og det kræver jo så nogle medier, som vores medier, går ud og oplyser, hvad alt der sker. Der er lidt bedre i virkeligheden, som ikke bare flytter fokus efter, hvad der er sensationelt, men altså også måske bliver ved med at dække krigen. I 2 år frem, for eksempel, så vi kan blive ved med at se, hvad der sker. I forhold til Syrien, der er mange, der siger, vi kan simpelthen ikke finde ud af det. Det er så forvirrende. Hvem skal vi holde med? Mm. Der er så mange aktører. Altså, der er simpelthen så meget information i øjeblikket, at folk bliver totalt forvirret og ved ikke rigtigt, hvordan de skal forholde sig i forhold til at handle. Mm. Mm. Og så er der jo så hele den der løsning, som er, som du siger, så sender vi så stafetten videre til de politikere, som vi har valgt. Nu har vi jo så lige haft fornøjelsen af Catherine Ashton, som siger, jamen hvis ikke de russerne trækker tropperne tilbage fra Krim ind på torsdag, så varsler vi sanktioner, og vi får så vide fra analytikerne her, at det løbet er sådan set kørt. Det ved jeg da ikke rigtigt om sådan... Om det i virkeligheden tilfredsstiller vores lyst til at handle, hvad? Nej, men man kan sige, at det debatteres jo meget, meget grundigt, hvad det er, der foregår i Ukraine i øjeblikket. Min oplevelse er, at folk faktisk engagerer sig rigtig meget i det her. Og det er jo også med til at få vores politikere til at forholde sig til det aktivt. De skal også besvare, hvorfor de gør noget, hvad de gør. De skal også besvare, hvis ikke de gør noget. Og det er jo den måde, demokratiet er skruet sammen på. Vi kan ikke alle sammen have vores private her og gribe ind. Vi er nødt til at agere gennem vores politikere og gennem oplysning. Men måske har vi fået politikere, der er for følsomme over for folkestemninger, altså fordi det er lige pludselig op af, nu er det så russerne, det er galt med, men folk ved jo ikke nok om Rusland. Det må vi jo
det repræsentative demokrati afgør lidt, ikke? Vi må gå ud fra, at Folketinget har Ruslands eksperter og Ukraine eksperter til deres rådighed. Men det er jo derfor, det er så vigtigt, at du har sådan nogen som vores medier, til at fortælle noget mere om Rusland. Fordi du havde en fornemmelse af, at du synes, at vi skifter meget fokus. Det kan jeg slet ikke genkende. Men så må vi jo fortælle, hvad der er op og ned. Det er jo vores job her i samfundet. Det er ligesom at være budbringer mellem eksperter og politikere og fortælle, hvad der sker på stedet, hvilke nuancer der ligger. Og det synes jeg egentlig ikke, der er noget overraskende. Men altså folkestemningen, en ting er i forhold til geografen. Ja, ikke? Det synes jeg bare er godt eksempel. Ja, men noget andet er i forhold til krig. Når et land skal i krig, så er det enormt vigtigt, at der er meget stort opbakning. Mm. Både i Folketinget, men også blandt befolkningen til at gøre det. Og der spiller folkestemningen altså en rolle. Ja, der. Det forstår jeg også godt. Og måske kunne man så håbe, at næste valgkamp, der fik vi også mere en debat om vold og krig. Altså, skal vi gå i krig, eller skal vi ikke? Hvordan, altså, så det blev en del af valgprogrammerne, i stedet for, at det ligesom lige pludselig bliver, hvad synes vi, kan vi godt lide ukrainer eller russer, eller hvad det er? Eller skal vi acceptere sådan en overtagelse af nogle andres suverænitet? Den er også svær. Ja. Se, jeg ved, at du siger, at sådan det der med at tabe håbet, at det i virkeligheden kan være en åbning for en ny etik. Hvis vi nu ser i øjnene, at du og jeg kan nok ikke stille særlig meget op på den der Krimhalvø, ligesom alle mulige andre, der synes, at heller ikke kan. Hvad sker der så? Jamen, det er det, at i virkeligheden er håbet jo også en form for afmægtighed, ikke? Altså, hvis man skriver et kærestebrev, så er man i gang med at forme verden. Men i det øjeblik, man har puttet i postkassen, så håber man, ikke? Og der er man afmægtig. Og håbet har, altså, det, så længe man håber, så bliver man i afmægtigheden. Men hvis vi bliver, håbløsheden kan netop åbne for, at vi begynder at sige, okay, jeg kan sgu ikke ordne verden. Og så begynder at kigge på nærmiljøet. Og det er der, jeg mener, at det etiske ligesom kan blive næret af en form for politisk håbløshed, det er paradoksalt, men det tror jeg på. Hvad stiller man op med sådan et budskab som international redaktør? Jamen, men i virkeligheden så skal jeg jo informere. Vores succeskriterium, det er at informere på den bedst mulige måde, være organet til den højeste oplysning, som jo er vores slogan, som vi skal prøve at leve om. Selvom læserne besvimer på vejen af afmægtighed og håbløshed. Men hvordan dækker I ensomhed? Sådan filosofisk ensomhed, ja, det skriver man. Eller hvordan dækker I ensomhed i dag? Hvordan dækker I parforholdskriser? Ja, det dækker, der er jo ting, der også er aktuelle, som ikke bare er sensationelle, men som faktisk er. Jeg kan fortælle dig, at vores forside i lørdags, det var, at der var en hel masse, der ikke gik i seng med hinanden, selvom de var gift. Altså, sådan nogle ting dækker man også. Det er jo ikke enten. Men det synes jeg også er stærkt foruroligende, men nærmest også noget, man kan føle en stor håbløshed overfor. Vi skal jo passe meget på det her med, at hvad kan den enkelte borger bruge sin viden til? Altså, man kan lynhurtigt skrue sig op og sige, at vi bliver magtesløse. Men man kan også sige, at i og med, at vi kan engagere os, så giver vi altså også folk en mulighed for at engagere sig, både rationelt og følelsesmæssigt. Og det er måske noget af det, jeg sad og tænkte på ved jeres diskussion før. Lag mærke til, hvor mange der talte om, hvordan ukrainerne havde det. Det hele det blev væk i et spil, der handlede om, hvad vil Rusland, hvad vil EU. Der var ikke en af dem, der talte om ukrainerne. Der var ingen af dem, der talte om det følelsesmæssige i det, at man lever i et land, hvor man ikke selv kan bestemme, hvem der skal være, hvem man vil alliere sig med, men det altså er nogle stormagter. Okay. Og det er jo noget af det, vi som medier har et ansvar for, at få følelserne ind, også i fortællingen. Men plus, hvis, vi fortæller om det ret smidt. Hvis din teori holder, eller hvad kan vi sige, forestillingen om, at den mest mulige eller højst mulige oplysning fører til handling og fører til aktion og debat, så er det vel påfaldende, at der ikke er flere, der engagerer sig i politik, for eksempel, eller sådan står i kø for at sidde i skolebestyrelserne, eller hvad ved jeg? Jamen, ved du hvad, jeg ved slet ikke, om jeg vil købe det der med, at folk ikke engagerer sig. Det hører man meget. Jeg tror, at folk engagerer sig på en ny måde. Jeg tror ikke, at man som i gamle dage melder sig ind i en lokal partiforening, og man går ned i forsamlingshuset, men jeg tror, man engagerer sig på sociale medier, man engagerer sig i helt andre sammenhænge. Ja, og det er det, jeg kalder etik, tror jeg. Så måske er vi i virkeligheden enige, at der foregår noget nedefra, som er virksomt. Ja, det tror jeg bestemt. Ja. Jeg synes, det er rigtig, rigtig interessant at tale om vores håbløshed og afmagt med jer. Men et eller andet sted, så er det måske også sådan lidt dekadent og ilandsproblematik, at vi sidder her og taler om de andres ulykke som noget, der gør os deprimeret. Hvad siger du til det? Hvad mener du? Ja, men sådan, at det, som er fokus her, det er, hvordan vi føler i forhold til de andres ulykke. Ikke noget med, hvor dårligt de har det, sådan lige nu. Ja, i forhold til Syrien, der synes jeg, altså Ukraine, der, det kommer. Ja. Men i forhold til Syrien, der synes jeg faktisk, at folk følger med og er ked af, når de ser de der billeder, som vi så af de der børn fra byen Duma. Folk bliver faktisk følelsesmæssigt påvirket af det.
Og spørgsmålet er, om de bliver så meget påvirket af det, at man begynder at vil handle på de der følelser, ikke? Der er mange, der handler, kan man sige, ved at samle ind. Altså, ja. Det er jo et af de steder, hvor man kan sige, hvor politikken, nu er vi et medie, men en gang imellem, så laver vi for eksempel indsamling, og hvor vi engagerer læserne meget direkte i noget. Der har du altså en mulighed for at gøre noget. Det er rigtig mange mennesker, der gør.